Så. Det kører sgu. Det er altså fedt. Så er det altså virkelig, det er meta. Det er jo altså, det bliver vi virkelig glade for. Fed jakke. Ja. Røvfed. Jeg synes også. Kæft, den er flot. Passer meget godt. Den er lækker. Hey. Jo. Skal du ikke have kostyme på? Det er det her. Ja. Nå, det var bare, da vi til kostymeprøven, synes jeg bare, du prøvede så mange sjove ting, og sådan den med hatten der. Ja, ja. Jamen, det er det. Jamen, var det sjovt? I jo lidt det sjove krydderi. Her er mand, der skal sådan, han er ambassadøren for Søjle, ikke? Men du synes, det her virker, eller? Det der er skide sjovt. Jeg synes også, det er skide sjovt. Jeg synes, det er røvgrineren, ja. Det der. Jeg synes, det er sjovt. Ja. Det er da fedt. Altså, det vil vi også gerne. Det er da fedt. Jeg synes også, det er sjovt ud. Mhm. Det er det. Så. Fedt. Er der problemer? Slet ikke problemer. Lad os gøre det så. Er der slet ikke problemer? Det er perfekt. Super fedt. Cool. Hvor skal vi kigge hen? Altså, skal vi kigge? Det kigger i kameraet, når I siger ting. Ja. Det kunne være rart snart. Og jamen, jeg er klar. Vi gør det bare så. Det er fint. Det er rigtig fedt. Ja. Peter, vil du lige have et final touch-up? Ja, det tror jeg. Kan vi lige få noget make-up til Peter? Ja. Hvor er den fra, den jakke der? Der aftaler hele vejen ned. Eller, ja. Sådan er det jo. Ja. Godt. Den lugter virkelig dårligt, den her. Godt, altså. Undskyld. Men skal vi lige vaske den, og så gøre det senere, eller skal vi filme? Nej, kan vi leve med det? Vi er ved at være klar. Ja, ikke? Kan jeg det mærke? Hvad siger I? Ja, Peter. Jo, jeg er så klar. Vi er så klar. Ikke, Pia? Mhm. Oh, værsgo. Eat me. Use me. Sense me. Soil. Stærkt, Peter. Julie, hvad betyder sense me? Mærk mig. Ja, det kunne jeg fandme ikke. Du vil ikke have kostymen på, det lugter. Jeg spørger det, måske, det var bare ikke helt det, jeg måske havde troet, eller forestillet. Eller at du skulle spille skuespil, det var ikke det, du havde. Det, som er det fede ved, det er, at du har det der smukke ansigt, som kigger ud, så man kan stadig se, det dig, og du er flot. Jamen, så det er bare sjov, det er et irriterende tidspunkt at stå med det her. Ja. Også fordi, altså det er også ondt. Det kan nu, jeg skal nok. Det er undskyld. Skal vi bare tage den igen, eller hvad tænker du? Ja, okay. Det synes jeg. Altså, vi har i hvert fald en version nu, hvor Julie er dårlig. Ja. Og så tænkte jeg, Laura. Ja. Use me. Det skal man jo lidt have lyst til. At use you. Ja. Kan du starte med ryggen til? Ja, så hvad tænker du sådan? Ja. Sådan her? Ja. Use me. Ja. Sådan der. Ja. Er det ikke meget fint, eller hvad? Jeg synes, det er rigtig fint. Prøv lige at bukke dig forover og lave. Hvordan tænker du? Ja, sådan der. Ja. Og så prøv at kigge bagover i kameraet og sige det. Men jeg kan ikke se kameraet. Nej, men det er fordi, du skal vende dig rundt. Men Det er ikke yoga, sådan du har gået til. Prøv at se, om du måske er i gang med at bruge børsten. Du er ved at gøre rent på gulvet. Altså sådan her? Ja. Eller hvad? Måske i virkeligheden ned på alle fire. Er det helt fucked eller hvad? Sådan her? Ja. Og så husk svaj i ryggen. Svaj, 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 svaj. Okay, sådan der. Okay, ja. Og så er du så i gang med at gøre rent. Okay. Sådan her? Ja, det. Vi prøver det. Værsgo. Eat me. Use me. Sense me. Soil. Åh, tak. Det er sådan lidt, hvor fanden kom Peter fra? Ja. Det er jamen, det kan så jeg godt fedt. Jeg kan mærke. Det er totalt okay. Fedt. Ja. Og hvad så? Hvad sker der? Hun er vågen. Så. Ja. Yes. Så er hun vågen, eller ja, altså jeg kan ikke rigtig lige spørgsmålet er, om det ikke er ret fedt, at hun er med. Det er, altså er der noget, der sælger, så er det jo børn. Altså sådan nogle små babyer. Okay. Det gør vi. Mm. Altså, hvad hedder den? Martin. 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 Martha. Martha. Ammer du stadig? Ja. Ja. Kunne du amme? Altså nu? Ja, mens vi filmer. Altså det er jo sådan det er bare, hvis vi laver en film, hvor du står og ammer, og Sir Peter Fordin kommer ind og siger og kigger, altså så det er sådan noget, what? Det må jeg lige se det her. Der klip noget amning ind bagefter, hvis det er. Det er bare sådan noget, altså jeg siger bare, hvis det giver fandme kliks, hvis du står og ammer. Tyk lige på det, vi laver lige version uden. Jeg er klar. Og værsgo.
Eat me. Use me. Sense me. Hey. Hej, skat. Hej. Hej, Thomas. Hvad laver I? Vi laver reklamefilm. Den der reklamefilm, som Bo Magnus instruerer os. Bliver super fedt. Laura, Troels. Det er meget det skal vi lige have med. Du skal lige ud og gå lige efter Use Me og få det der med, fordi det der, det er sådan noget. Så altså, hvis vi kan få det nave. Det nave. Hej, skat. Hej. Hej, Jakob. Hej. Hej, hvorfor? Du er ikke i skole? Nej. Nå? Hvorfor er du ikke det? Det er fordi, at det kunne vi ikke nå. Og han havde det også dårligt. Han havde feber i morges. Nå? Får du lidt slik også, selvom du har feber? Ja. Det er fordi, vi er i gang med at optage en reklamefilm for det her Soil, og vi kunne ikke være hjemme sådan en, for der er håndværker. I optager her, er det derfor, vi med? Ja, men vi kunne ikke være hjemme. Er hun med i det eller hvad? Nej, det, ja, nå, det er hun så nu, men... Tag bare lige en kaffe. Alt vel? Det synes jeg sgu. På en måde. Jeg tror, det bliver rigtig fint. Hun skal da ikke være med sådan et lort. Kom. Men prøv at høre, Thomas, vi får løn for prøv det. Prøv dig selv, mand. Jeg ved ikke, hvad får du for det? Meget. Ja, det håber jeg fandme. Vi går en tur nu, og så må I klare det her. Jakob, Jakob skal. Vi skal gå nu, så du må gerne til. Vi går ned og spiller noget fodbold, okay? Hvad er det for noget med Folketalet, der ringer til mig, at I kørte ind i Sofie Gruppel? Sofie Gruppel? Ja. Nej, der skete ikke så noget. Så I har kørt ind i hendes bil, eller hvad? Ja. Eller du har? De andre sagde, der ikke var sket noget. Der er ikke sket noget. Det var ikke ligesom brandhanen, Thomas. Nej, det gjorde der jo så åbenbart, fordi I har ødelagt din bil. De har fanget på et andet kamera. Hvad for noget? Hvad jeg siger til dig, I har ødelagt din bil, I har ringet til... Jeg gider ikke det her nu. Jeg ved ikke, hvornår vi er hjemme. Nej. Kom. Jeg skal tage jakke på. Laura? Ja. Laura, vi står... Vi kommer. Jeg kommer nu. Altså, jeg ved ikke, det er bare... Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, mand. Hvad sker der? Men har du selv overvejet? Jeg skal bare lige få noget Peter, ikke? Han får fucking dobbelt så meget, som vi tre får til sammen. Hvad? Jeg får lavet det her lort. Det er rigtigt. Jo, det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Vi kan ikke sige en skid nu. Ja, fedt. Hvor er baby henne? Hun gik. Eller, altså... Thomas tog hende og gik. Hvorfor det? Jamen, fordi at han... Vi skulle have baby med, jo. Ja, men han var ikke så glad for, at hun var med. Nej. Men så må vi jo også måske bare finde på noget nyt, når ja, hun er. Ja, jeg synes det også. Kan vi ikke finde på noget uden Martha? Ej, hvor er det irriterende. Ja. Det er også bare... Nu har man set... Hvis jeg skal være helt ærlig, synes jeg, Laura er rigtig flot sådan her, så det er måske også bare fint. Så skal man gå mere med det. Altså, så skal du måske tage den blå af. Altså den her? Ja. Lose the blue. Ja, prøv at. Altså, det bliver meget bare. Ja, men så skal man, det er fordi, så skal man spille mere på din kvindelighed, altså. Jeg synes, der er ret meget kvindelighed allerede. Jo, det vil jeg altså også sige, jeg synes, men, det er. Jo, men det er også bare... Prøv at tage den af er der det? En gang. Jeg er ikke vildt komfortabel med det. Nej, skal du ikke gøre det? Det kan jeg måske forstå. Det synes jeg ikke, det skal du ikke, du skal bare være dækket til. Det har du ikke godt med, og det, man skal sgu have det godt med det, man laver. Så hvis du siger... Der er stregen, så er det der, den er. Ved du, Magnus, det er også vigtigt, at man kan kigge sig selv i spejlet. Ja. At man ligesom kan kigge sig selv i spejlet og sige, det er okay, jeg lavede det der. Ja. Ved du, du er svært, for du hæver også tonen. Du er fuldstændig op at køre. Hey, kan vi finde på noget andet? Vi prøver lige at snakke lidt om det. Og så står du og går fuldstændig amok. Nej, er det virkelig, fordi det er dig, der ikke er ked af, at du ikke står i det der? Føler du dig forbigået, eller hvad handler det om, Julie? Nej. Nej, det gør jeg da på ingen måde. Om jeg vil stå i det der, det vil jeg da overhovedet ikke stå i. Jeg er pisse tilfreds med at stå her i det her. Ikke? Det er det, jeg gerne vil. Jeg synes bare ikke, du håndterer det skide fedt. Og det kan godt være, jeg kan godt høre, at jeg hæver stemmen. Ja, det gør du. Det er virkelig irriterende at høre på. Hvor lang tid har vi egentlig her? Altså, jeg tænker på, hvornår vi skal være ude af det her sted. Jeg bor her jo. Du bor her? Ja. Okay. Det er Lauras... Jeg synes måske bare stadig, det er pisse voldsomt, at vi står her, og vi har bare sagt ja til alt, hvad du ligesom har foreslået, Magnus. Og så er du bare ikke særlig fed. Hvis jeg ikke er klar over, om jeg ikke er i synk med, hvad fanden det er, I vil, så kan I lige tænke lidt over det. Jeg prøver bare at være løsningsorienteret. Jeg gider sgu da ikke at stå og høre på det der. Du står og taler til mig sådan der. Jeg synes ikke, det her er fedt, Magnus. Jeg synes, det er rigtig fucked up, for at sige det. Rigtig grimt.
Men så tror jeg bare, jeg synes, I skal prøve at lave det færdigt uden mig, i virkeligheden. Skal jeg hjælpe dig med det der? Det her. Nej, det er fordi, du sidder oven på fisken. Men det er fordi, de er fucked up af den tænsen. Ja. Det er jo min skyld, og der er bare, der mener jeg bare lige meget hvad, og hvor mange penge og alt muligt, så skal vi bare... Vi har sat en streg i sandet. Ja. Og vi gider ikke finde os i det der. Nej. Det giver fucking også bare... Ja. Fucking blod på tanden til at bare sige, fuck jer alle sammen. Jeg skaffer selv de fucking penge. Ja. Til sensommer, og jeg skaffer de fucking penge til dit hus, hvis jeg fucking bare kunne få det her. Vil du sidde ovenpå den? Lort af fisk! Ja. Jeg kan bare lade hende ud. Godt. Så. Ja, ud med det. Bare ud med det. Vi er blevet mindet om, okay, vi har lige været lidt ude på et sidespor, men vi kender vores vejr. Ja. Okay? Jeg spørger, I ikke får avocado på. Ja. Jeg elsker jer. Jeg elsker jer. Jeg har avocado i panden nu.